Mine damer og herrer, her ser vi så verdens største enkeltmastede sejlskib, Mirabella 5, som ikke bare er verdens største af sin slags, det er også min grandfætters arbejdsplads. Bortud fra Oinderfjord, han er maskinchef ombord på det her skib. Lige nu er han på skiferie i Canada, men rent faktisk har vi en stående invitation fra Bortud skipper, om vi må komme ombord og se det her fantastiske fartøj. Men desværre, så har vi, eller ikke desværre, men faktisk er, at vi har en aftale med svigermor, mor Karen, den vej, cirka 5 mil, og det kommer altså nogle gange først. Sådan er det. Så må være den største sejlskib vente. Sådan er det. Vi har ligget i marina de sidste døgn. Simpelthen for at få noget juice på vores nye batteribank, når man skal lade 900 ampere timer op til randen, så er det ikke nok med en lille benzingenerator, så skal der altså noget high power landstrøm til, og det har vi så fået det sidste døgns tid. Nu venter så nogle dage, hvor vi ligger for anker i Grand Cas, som er St. Martins gastronomiske hovedstad. Super lækkert, lad os håbe, vi kommer ud og spiser en masse. Men altså med Mirabella 5 i baggrunden, så vil jeg tage af herfra.